Tirsdag så Body Holly-teltet ikke ud af meget på Ringe ud af pladsen i Sønderborg, men Tom Holten, han lover, at alt skal nok blive klar til fredag, hvor gæsterne i år kan opleve musik og fest for de unge, og så også for dem, der er lidt ældre. Vi åbner teltet kl. 8 fredag aften, og der har vi koncert med Too Many Left Hands, som er en DJ-duo, der blandt andet lukker på bøgescenen i år på Skanderborg Festival, Smukfest. Og Johnson kommer også forbi fredag og giver koncert. Fredag og lørdag er vi sat i verden herude til at lave noget for de unge mennesker. Og det bærer vores program også præg af. Vi kører for de unge med Johnson & Two Man Left Hand som fredagen. Og vi har Barcode Brothers og en Millennium-fest/90'er-fest om lørdagen. Når vi så når frem til søndag og mandag, der skifter vi publikum og stil. Og har inviteret Top 7 til at spille. Så de kører deres matiné søndag eftermiddag og aften, inden vi kl. 21 søndag aften viser EM-finale på storskærm, 150 tommer. Og så har vi jo mandag efter herrefrokosten, Top 7, der spiller non-stop indtil pladsen lukker, hvor vi allerede nu har et stort run på at booke bordene ud til lokale firmaer. Ringe ud af festen Sønderborg starter på fredag og varer 4 dage frem.